Nu kommer der forsøg med lys. Optikforsøg, som det hedder. Vi skal se på, at lys kan jo bevæge sig. Jo mere gennemsigtigt, jo tyndere et materiale er, i hvert fald for lys, jo lettere bevæger lyset sig. Jo mere kommer der igennem. Det kan være det lufttomme rum, der går lyset super igennem. Her har vi jo en oplyst flade. Lyset kommer hen til jeres øje, eller i hvert fald kameraet. Det kommer let igennem luft. Her har vi det akvarie. Lyset fra baggrunden kommer igennem vandet hen til jeres øje. Vandet er lidt mere tæt, et fastere materiale. Men det kommer. Det går igennem. Så skal vi se på, hvordan giver det nogle forskel. Og der kan vi jo se, der er baggrunden af akvariet og pladen. Jeg holder den her. Og herinde, hvis vi kigger igennem vand, så er baggrunden der. Jeg holder den stadig. Det er egentlig samme afstand, men nu ser det ud til at være tættere på. Vi skal finde ud af, hvor meget tættere er det på. I skal hjælpe mig, eller vi skal gøre det i fællesskab. Her er min finger. Hvis jeg holder den der og peger ind, så ser det ikke ud, som om jeg peger på baggrunden set inde i akvariet. Så ser det ud, som om jeg peger bagved. Hvis jeg rykker den frem her, ser det ud, som om jeg peger foran baggrunden set inde i akvariet, og det gør jeg jo også. Hvis jeg rykker den bagud, vil det være cirka her. Her er i hvert fald for langt bagud, kan jeg se. Her omkring, sådan der, måske der. Her er for langt fremme, så jeg vil sige der. Jeg sætter en markør der. Jeg tjekker lige igen. Her er for langt bagud, kan jeg se, som om fingeren er lidt højere end baggrunden ind i billedet. Her er den cirka samme højde, her er den lavere. Jeg har lavet kameraet en lille smule skru op, så det her bliver tydeligere at se. Så der. For langt tilbage, tilpas, for langt frem. Det er trukket tættere på. Så skal vi lige se, hvordan er det så? Er der nogen system? Og det er der. Fordi hvor langt væk er bunden i virkeligheden? Den virkelige baggrund og hertil akvariets kant 60 cm. Her så den ud til at være med min markør og frem til akvariets kant 45 cm. Så det ser ud som om billedet er rykket 45 eller 15 cm frem til 45. Det ser større ud, det er rykket tættere på. Virkelig 60 til syneladende 45 cm afstand. Det samme kender vi egentlig. Jeg tror, I har set ned i en svømmehal, bunden ser ud til at være rigeligt tæt på. Nogle gange siger man, der kan man ikke komme på hovedet, fordi der er ikke ret dybt. Eller hvis I har dykket med svømmebriller, eller I er ikke så klare, men så dykkerbriller, kigger frem, så ser det ud, som om jeres hænder er mega store og tæt på. Eller hvis I ser en fisk, jeg har været ude for folk, der har harponeret næsten mikrofisk, fordi de troede, de var meget større og tættere på. Så kendt fænomen.